Jeg hedder Anders Stein Pedersen, og jeg er neuropsykolog, og vi skal have en lille time sammen her omkring hjernetræthed og hjerneskade og træthedssymptomer. Det, jeg vil gennemgå i dag, det er noget med, hvad er hjernetræthed, lave en definition af hjernetræthed og skelne det fra andre typer af træthed. Så vil jeg prøve at sige noget om symptomerne ved hjernetræthed. Hvad årsagerne til hjernetræthed kan være, og hvor meget vi ved om det i dag. Og så afslutningsvis vil jeg fortælle noget om, jamen, hvad er det så, man kan gøre for at behandle eller at imødegå hjernetræthed.